Vi er flere, som er begyndt at bruge begrebet den neuroaffirmative tilgang, så det giver mening lige at forklare, hvad det nu handler om. Den neuroaffirmative tilgang bygger på forståelsen af, at mennesker fungerer forskelligt, også neurologisk. Ordet neuroaffirmativ stammer fra det engelske neuroaffirmative practice og betyder ganske enkelt at anerkende og bekræfte, at hjerner arbejder forskelligt, og at det er en del af den naturlige menneskelige variation. Tanken udspringer fra den internationale neurodiversitetsbevægelse, som særlig sociologen Judy Singer i 1990'erne satte ord på med begrebet neurodiversity. En bevægelse væk fra at se forskelle som fejl og hen imod at forstå dem som variation. Fra et deficit-synspunkt til et diversitetsperspektiv. Når vi taler om autisme og ADHD ud fra et neuroaffirmativt ståsted, så taler vi ikke om noget, der skal fikses, men om måder at være menneske på, hvor netop hjernens styresystemer bearbejder sanseindtryk, følelser og opmærksomhed på en anden måde. Den registrerer hurtigere, mærker dybere og bruger mere energi på at bearbejde det, der for andre sker automatisk. Der kan ligge store styrker i at være neurodivergent. Man kan være super kreativ, have dybfølt empati, holde et stærkt fokus og være udholdende. Men man har også ofte en udtalt sårbarhed over for overload, når for mange sanseindtryk, krav eller følelser rammer på én gang. Det er sjældent autisme eller ADHD-diagnoserne i sig selv skaber mistrivsel. Den opstår, når omgivelserne ikke passer til ens hjernes måde at fungere og være forskellig på, og når man i for lang tid er blevet presset. For når miljøet svarer til den enkeltes kapacitet, så bevares evnen til at reagere på den gode måde, og stressreaktionerne mindskes. Men når det ikke gør, så kommer uroen, misforståelserne og udmattelsen. Og indefra kan det føles som at leve i et system, hvor alt rammer på én gang. Den neuroaffirmative tilgang handler om at forstå det, og om at se adfærd som kommunikation og ikke som forkerthed. Det handler om at give støtte, før man dømmer en person ud fra dets adfærd. Og at vide, at når et menneske trækker sig, hæver stemmen eller lukker af, så er det ikke for at skabe afstand eller for at være provokerende, men for at passe på sig selv, når verden bliver for meget. At blive mødt neuroaffirmativt betyder, at omgivelserne forstår, hvordan ens hjerne fungerer, og giver mulighed for regulering, før der stilles krav. At man ikke skal forklare sig eller undskylde sig for, at man kan blive taget alvorligt. At de behov, man har for ro og struktur og pauser eller bevægelse, ikke tolkes som særheder, men som naturlige måder at opretholde fokus og trivsel på. Når det sker, så forsvinder følelsen af at være forkert. Man begynder at mærke, at man hører til, ikke fordi man har ændret sig, men fordi nogen endelig forstår, hvordan man fungerer. Der opstår plads til at bruge energien på at deltage, i stedet for at forsvare og beskytte sig. Og relationerne bliver trygge baser, hvor man tør være i kontakt, uden at skulle skjule, hvem man er. Det øjeblik, hvor nogen virkelig forstår en indefra, det kan ændre alt. Når nogen ser sammenhængen mellem ens reaktioner, sansning og kapacitet, og støtter der, hvor det giver mening for en selv, og ikke kun der, hvor det ser rigtigt ud for andre, så opstår der ikke bare ro, men værdighed. Den neuroaffirmative tilgang er ikke en metode, men en hel kultur. En kultur, som handler om at forstå og møde neurodivergente mennesker respektfuldt, og hvor forskellighed ses som en naturlig del af fællesskabet. Kulturen viser sig i sproget, i blikket og i måden, vi indretter vores omgivelser på. Når neurodivergente børn beskrives som uopdragne, i stedet for som overbelastede, så viser sprogbrugen, hvor meget vi stadig har at lære, men også hvor forandringen kan begynde. For vores ord former vores forståelse,
Og med et mere præcist og respektfuldt sprog kan vi se børn som reguleret eller presset, men ikke som opdragende eller uopdragende, men som børn, der reagerer på deres omgivelser og viser, hvordan de har det lige nu. Den neuroaffirmative tilgang handler om at skabe fællesskaber, hvor forskellighed kan rummes, og hvor både omgivelser og personen selv bidrager til, at samspillet fungerer. Så alle kan være sig selv og finde deres egen måde at høre til på.